det betyder enten, at der var et meget, meget dårligt hold i deres gruppe, eller at Quantaya er sindssygt dygtig. Og utrolig nok Genex her. Gene her med 2 frags på korten. Ikke med et lækkert tap ned på Freaks out i midten. Den er så sidst man tilbage on fire 1v2. Og ikke fantastisk at endnu en gang. Jeg er faktisk winnable den her. Men ikke når selv han er. Nu er det bare afsrækkende, som han nu er. Og igen et 4K til Snald med 13 i score lige nu. Fantastisk spiller af Snald indtil videre. Ikke direkte duel her med kasken, og den vinder ikke altså. Uden problemer med Glock. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Altså, det. BM, og så specielt til hyggelag. Det er altså, hvis du spørger mig, så er det... Du skal lige try hard nok. Wow, Sera. Blot Bondi. Det er sit down. Wow, endnu et. Det kan gøres meget bedre. Konge på side bliver taget ud her af Swings. Rigtig, rigtig fin frag fra ham. All of your wind has gone, and all of the paths you've drawn have sunk to the ocean sun where no one can see. You stand on at the dark embrace, cower the dreams you chase under the rust and blood. Don't let yourself give up. Så er det Quantaya til fodboldet. And all these steps that we take are leading us far away. And all these years are passing each day. Since then we are far away from where we were. We did what we could. We're not years away from where we stood. The road goes on far from it all. Bra? Ja, men tak fint. Jeg har der plus. Det var godt, jeg lige vandt. Ryk væk. Ej. Nej, vi ser kniven nu. Nej, ikke prøv det. Ja! Hvad får du? Et eller andet vildt. Det er værd en mit. Det er lort! Shit! Ja. Det er lortet skidt, det der. Det er det værste, man kan få. Hvad er den værd? Det ved jeg ikke. Hvad er den værd? 40 eller sådan noget? Det er ikke engang. Det er lort. Selv lortet. Selv din. Det er den laveste på markedet. Ja, det er helt. Det er jo ingenting værd. Selv det lort. Men kryds. Prøv lige at se. 38 €. Den tager du der. God kniv, mate. God kniv. Så er der sgu ikke flere knive. Fuck den her, jeg får sådan en skrald. Er I sikker på, at I godt går? I need to know, will you wait for us to find our sun? Så ved jeg en sang om livet. Jeg tænker, jeg spiller en melodi, så ved jeg en sang om livet. Hvor kendt der er, hva'? Det er guldgård, der. Ej, hvor er det fucking cute. Ej, hvor er det.